Lige i gang. Lykke med fødselsdagen, og håber du får en god dag. Tak for det. Goddag, Frans. Hjertelig tillykke med fødselsdagen. Håber du får en god dag, ikke? Tillykke med fødselsdagen. Nu må vi se, om du har råd til at give en omgang. Hej Frans. Tillykke med de 50 år. Håber du får en god dag. Hilsen, Johnny. Tillykke med fødselsdagen, Frans. Hej Frans. Tillykke med fødselsdagen. Juhu. 10 bier bananer. God fødselsdag.